Hej alle sammen. Jeg ved godt, det ikke er mere end et par uger siden, jeg lavede kylling i sursød sovs. Men jok har altså hævet den gode gamle wok frem endnu en gang for at lave en anden kinesisk klassiker. Ja, det kan godt være, at den har sådan lidt amerikansk-kinesisk udtryk. Det er i hvert fald en af de populære take-out-retter, når man spiser Chinese i USA. Det er en ret med nudler, og det har jeg faktisk ikke lavet før her på kanalen. Den hedder lo mein, som vist kan oversættes til noget som rørte nudler. Den kan laves både med kylling, eller svinekød, eller skaldyr. Men i dag har jeg altså valgt at lave den med flank steak, altså oksekød. Og det skal have sådan en lidt speciel behandling. Jeg vil nemlig dels vaske kødet i koldt vand, og jeg vil lade det marinere med lidt natron. Alt sammen noget, der er med til at gøre kødet virkelig mørt, og få det til at optage smagene fra sovsen i retten. Det lyder måske lidt mystisk, men prøv det, det virker altså. Vi tager lige et kig på ingredienserne. Som altid i de asiatiske køkkener er der en hel del ingredienser, men lad jer ikke skræmme af det. Mange af dem har de fleste nok stående i køkkenskabet. I skålen til højre har jeg en portion tørrede æggenudler, og ud over det skal vi bruge et stykke flanksteak, et par løg, 2-3 fede hvidløg, et stykke frisk ingefær, et stykke spidskål og et par gulerødder. Men først skal vi marinere kødet, og hvis vi starter kl. 12, har vi salt, natron, risvin, soja, olie og sukker. Flanksteak har jo nogle meget tydelige fibre, og dem skal vi skære på tværs af. Jeg deler lige kødet i to stykker, og så skærer jeg det i tynde strimler. Og så vaskes kødet under den kolde hane, mens man ligesom masserer det. Og ja, det lyder mærkeligt, men den er altså god nok. Pres hveden godt ud af kødet. Og kom så kødet i en skål og tilsæt natron og bland det godt. Og så de øvrige ting, sukker, salt, risvin og soja. Og jeg blander igen. Og endelig olien. Og så må kødet gerne marinere på køl i mindst en times tid. Du kan endda gøre det dagen før. Så koger jeg lige de tørrede nudler. De skal have cirka 5 minutter, hvorefter de køles af. Og ja, så kommer vi til saucen. Og det ser måske lidt uoverskueligt ud, men lad os lige gennemgå ingredienserne. Der er sesamolie, chiliolie, risvin, østerssovs, lys sojasovs, mørk sojasovs, risedike, lidt sukker, lidt hvid peber, hønsefond og maizena. Det var det hele. Og det skal bare blandes sammen i en skål. Og så pisker jeg maizenaen i. Og så er den klar. Så skal løgene hakkes. Og det er jo en herlig beskæftigelse, som man aldrig bliver træt af. Jeg spekulerer altid på, hvor mange løg jeg egentlig har hakket i mit liv. Nå, hurtigt videre til et stykke af spidskålen, som skæres i strimler. Og gulerødderne river jeg på den grove side af rockerstjerne. Sådan der. Så river jeg den friske ingefær. Og hvidløgene.
og så er det hele klar. Det var det besværlige. Nu kommer det nemme. Kom lidt olie i en meget varm wok. Og kom grøntsagerne i. Og de skal steges i nogle minutter, til de falder sammen. Sådan der. Og dem sætter vi til side. Lidt mere olie i woken. Og så skal vi have stegt kødet. I med det hele. Og bred det lidt ud. Og hold så fingrene fra det et minuts tid. Og så kan du begynde at vende på det. Når væden, som trækker ud af kødet, er fordampet, og kødet har fået farve, sætter vi også det til side. Lidt mere olie i woken, og så kommes ingefær og hvidløg ved og steger i nogle sekunder. Så kommes nudlerne ved, og der blandes godt. Så kommes grøntsagerne ved. Og jeg skifter lige til en køkkentang, så er det lidt nemmere at blande det hele. Så kommes kødet ved, og der blandes igen. Så gør jeg lidt plads i den ene side af woken, og hælder sovsen ved. Og den skal lige op og koge. Inden det hele blandes godt sammen. Og så mangler vi bare lidt fint snittet forårsløg. Og endelig en god håndfuld bønnespirer. Blande. Og så er retten klar. Og så er det bare med at servere den med det samme. Og om man spiser den med pinde eller kniv og gaffel, det vil jeg ikke blande mig i. Jeg synes bare, det var meget hyggeligt med pindene. Og jeg siger, at det kød er bare smørmørt. Så den der lidt specielle behandling, den fungerer altså. Og den komplekse sovs, der smyger sig om nudlerne og alt det andet, og lidt knas fra forårsløg og bønnespirer. Jo tak, det er en rigtig god ret, som jeg håber, du får lyst til at lave. Ja, det var så lo mein eller rørte nudler. Og som I kan se, så er det ikke en særlig svær ret at lave. Man skal bare lige have skravet ingredienserne sammen. Og jeg er altså sikker på, at det er en ret, som hele familien vil kunne lide. På næste mandag kommer der en video, som har været ønsket længe og af rigtig mange. Jeg har nemlig tænkt mig at lave en lille gennemgang af mit køkken. Hvad jeg sådan bruger i det daglige af ting og sager. Altså sådan et lille kig bag kulisserne. Jeg håber, I har lyst til at kigge med, og det kan jo være, at der også lige bliver tid til at lave sådan en lille hurtig ret. Kan I have det godt, indtil vi ses. Hej.